alle sammen. Det er Morten her, og vi er tilbage i Mafia 2. Efter en lang pause, det beklager jeg meget. Jeg skal nok komme lidt ind på det her lige om lidt. Men nu er vi i hvert fald i gang igen. Der kommer en lille intro her til den episode. Jeez. Look at this. Didn't know Joe could even write. We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight. Bring a piece and some lockpicks. Okay, så. Jeg er tilbage, og det har været noget tid undervejs, det vil jeg gerne indrømme. Men jeg har haft nogle problemer med min computer, som der gik i stykker, og så har jeg haft lidt travlt med skolen. Og jeg har først på min computer, ikke min stationære computer, men min bærbare computer, som jeg bruger til at redigere. Den har jeg lige fået tilbage nu her. Så nu er vi tilbage i Mafia. Det her, det er episode 4. Af vores Mafia 2 Let's Play, og jeg regner stærkt med, at vi fortsætter. Der er ret stor opbakning på den. Jeg har skruet lidt ned for lydene inde i spillet, sådan så man kan høre mig lidt bedre. Og så har jeg sat driving tilbage på simulation, eller på realistic, kan man også godt kalde det, sådan så at det bliver lidt sværere. Men som sagt, så er vi tilbage, og det er dejligt at være tilbage. Jeg har savnet det lidt, specielt det at kunne filme og sidde og snakke til jer. Det er altid super sjovt, og selvfølgelig er der også en del udfordringer i at spille det her. Men vi er tilbage, og nu skal vi lige ud og køre lidt. Vi skal over og møde Joe på caféen, hvor at han har en opgave til os. Så vi kører lige en lille tur, og så skal vi hjem med. Sådan der. Så er vi fremme ved caféen. Joe han sidder derinde og venter på os. Vi må hellere komme ind. Det lød ret vigtigt, det der stod der. Så lad os komme ind og se, hvad de har til os. Hey, look who's here. Where the hell you been? Laying around in bed all day? Hey, I'm entitled to a little rest after that last job, don't you think? What can I get you, sir? Coffee. What he owes for now. Just for now. And when Alberto hears about this, the shit is gonna hit the fan. Believe you me. So, I heard you didn't score too big last night. Well, it wasn't exactly my fault. Shit happens. All right, come on, relax, fellas. It's a high-risk business. If you don't like it, you can always go break your back working for peanuts down at the docks. Sorry, Henry, I was just breaking balls, you know. So how about tonight? We still on for what we talked about yesterday? We'll see in a minute. That is too fucking much, too fucking many. I want my money! What? You think I'm running some kind of fucking charity here? Do it. Now! Who was that? Somebody you don't need to know right now. All right, listen up. There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store. He's not paying it back fast enough. We're gonna collect his payment tonight. In jewels. Plus, a little extra for our trouble. Joe, fill him in. The jewelry store's in the shopping mall in the middle of town. There's no guards at night. So all we gotta do is pick the lock and waltz right in. Sounds a little too simple. Because it is simple. Why's everything gotta be so fucking complicated with you? Says the guy who can barely change a light. Look, don't worry. I thought of everything. I got these phone company uniforms so we can pretend to be fixing something. Fair enough. Let's go. All right. We're gonna rob this fuck blind. All we gotta do is wait until dark. Okay, så vi skal simpelthen bryde ind i den her smykkeforretning og stjæle en masse smykker. Ja, det lyder meget simpelt. På Joe i hvert fald, det lyder som om, at det er bare som at tage en tur i parken, gå en lille tur og hygge. Men nu må vi se, der kan jo altid ske noget. Nu prøver vi at køre derud, hvor jeg skal lige gøre sådan der. Jeg har slået noget til inden i spillet, det er noget, som man kan i Mafia, som jeg synes er helt vildt fantastisk. Man kan slå noget til, som der gør, at man ikke kan køre hurtigere end det, man rent faktisk må køre. Så det vil sige, på de her veje her, der må jeg køre ca. 40 km i timen. Så har jeg slået til, så jeg kun kører 40. Så betyder det også, at jeg ikke skøjler lige så meget rundt. Ja. Nogle gange i hvert fald. Lidt ironisk, at jeg siger, at jeg ikke skøjter så meget rundt, og så skøjter bilen lige rundt i svinget der. Og det gør også, at når man accelererer, så laver den ikke det her hjulspil. Nå, det ser slået til min hus. Men vi prøver at køre derop og se, hvad der sker, og så må vi jo lige få stjålet nogle smykker. Det lyder i hvert fald små, det er rimelig easy peasy, som man plejer at sige. Men jeg vil prøve at gøre det her sådan, altså der er lidt blandede meninger om, jeg skal skippe driving, eller om jeg skal beholde den. Så jeg prøver at gøre det sådan lidt 50-50, og så skipper jeg noget, og så beholder jeg noget andet. Men den her køretur, jeg ved ikke om Joe han kunne finde på lige at begynde at snakke lidt, så vi kører derop. Det er heller ikke særlig langt. Så må vi se, hvad der sker. Men som sagt, vi er tilbage.
Vi ved godt, at der har været lidt stille på YouTube-kanalen, og det er selvfølgelig, der er mange ting, som der er sket. Peter, han har været på skole i Aalborg, og mig og Jeppe, vi har skulle færdiggøre 2.G, og så er der Sabine, der går på universitetet, og Ras, han er på uddannelse Hero, han er blevet på arbejde, og der er mange ting, som der lige har gjort, at der ikke har været så meget tid til lige at få optaget videoer, men bare rolig. Vi har langt fra glemt jer, og vi fortsætter os gammel som planlagt, og endda med flere videoer ude her på det næste, det er i hvert fald vores mål. Men vi er fremme ved centret her, hvor vi vil gå ind og se, om vi kan få stjålet vores smykker, eller ikke vores smykker, hans smykker, ham som der skylder en fra banden penge. Og som Joe han sagde, så vil det være ret nemt. Vi skal bare lige pikke den her lock her. Skal vi se, om vi kan huske, hvordan man gør. Der. Og der. Og. Ups. Og så går vi ind lige så stille og roligt. Det er jo meget simpelt. Og der er noget musik, der spiller over her, men det har jeg været nødt til at slå fra. Og det er simpelthen fordi, at... ja. Der er noget copyright på det, som vi ikke... så vi må ikke bruge det. Come on, boys. The cops will be here any minute. Move it. Brian fucking O'Neill? What the fuck is this? Det her, det er skotter. Eller ir, tror jeg faktisk, det er. What the hell are you doing here, you fuck? You're a little late, chief. There's nothing left here for fuck you. Fuck off, fatso. This is our heist. You want to get out of here in one piece, you better hand over everything you've well, got. Well, the sign outside didn't say Brian O'Neill's place. If it did, I wouldn't have robbed it. Instead, I would have set it on fire. Westside Mall. Repeat, 1031. Burglary this in progress. This is car 54. We're on it. And I suggest you get lost before the cops show up. Ah, fuck! Kiss my ass. Fuck out of here. Jeg ved så heller ikke, det virker lidt som om, at fordi der ikke er musik, så kan man heller ikke høre skudlydene, og når bilen kører ind igennem ruden. Det er... ja. Men det er simpelthen fordi, vi har været nødt til at slå musikken fra, det har jeg også beskrevet i en af de andre episoder. Desværre, så er det jo sådan, at man skal have noget copyright for at bruge musikken. Men vi... det gik ikke helt som planlagt, så Joe, han har endnu en gang fejlet det her. Nu må vi se, om vi kan komme ud i et stykke i hvert fald. Men så er der også lidt action. Come on, you piece of shit, open up. Okay, got it. We're out of here. Feet up, come on. Jeg skal bare forlifte Joe. Freeze, police. There's no way out. Sikker på, at de fryser udenfor. Fuck! Okay. Wow. Shit, another dead end. Det er her, hvor ens Counter-Strike-evner, de kommer ind. Nogle gange. Fikker dem der. Gotta go this way, it's our only shot. Go. Come on, Vito, move your ass! What are you fucking crazy? It's covered in ice. Police. One slip and we're dead. No, we got no choice. I ain't going to the joint. Ja, det er lidt... Det er lidt... latterligt egentlig, at de skyder så mange mennesker her, når man egentlig bare tænker på sådan noget. Det han ikke. Nå, det er måske en af hans venner. Så det her indbrud, som de har lavet, det ville jo ikke give særlig lang tid i fængsel. Men nu er de jo så også morder. Men i hvert fald, vi er oppe på taget, og vi er på vej videre. Og man skal ikke give over here. You waiting for a formal fucking invitation? Over there! Shoot! Jesus, be careful. Almost lost it. Yeah. I think I just shit myself. Where'd they go? They must have gone han this way, sig, han, oh, fuck that. Lad nummer to i bukserne, så at sige. Whoops. This way. This should take us to the street. Jeg håber, at det gør. Der er noget med, at man kan skyde det duer. Shit! Cops! Nej, det er ikke. Freeze! Og vær. Police! There's no way out! Reloading! Ja, han har en shotgun. Nu er han død.
håber, at Joe han ved, hvad han laver her, fordi jeg vil gerne ud af det her. Wow. Kom så frem med dig. Almost got it. Hold him off just a little longer. Okay. We're out of here. Vito, come on. Han er også næsten løbet tør for ammunition nu. Henry's never gonna believe this. Stupid bastards. Let's go. Nu er der så bare en andet problem. Fuck off, copper. I didn't do nothing. Look at the Irish, my head. Who the hell was that? Brian O'Neill, crazy Mick bastard. Not too bright. Usually works as hired muscle. Yeah, I didn't think he was the brains of the operation. Shit, the cops. Come on, get out of the light. Let's go. Come on, come on, come on. Don't worry. Give me a bag. I'll go ditch the goods. All right, pal. Meet you back home. Try not to get pinched on the way there. Okay. Nu ved de i hvert fald, hvordan vi ser ud. Så nu skal vi lige så stille og roligt forsøge at komme væk herfra, uden at de opdager os. Og jeg ved lige, hvordan vi skal gøre. Så har jeg også læst, at der er nogle af jer, som gerne vil se, hvordan det foregår, når man bryder ind et sted, eller ikke bryder ind et sted, men røver en butik og sådan noget, og det tænker jeg, det kunne være meget sjovt at vise jer. Jeg ved ikke, om vi lige kan nå det i denne episode her, eller hvordan det vil ledes, men hvis der er tid til det, så vil jeg da glædeligt gerne vise det til jer. Nu sjæler vi lige en bil, og så tager vi lige hurtigt ud og finder noget nyt tøj, fordi jeg kan ikke køre rundt i det tøj. Ja, det er det, hvorfor jeg ikke kan det. Nu må vi se, hvordan det her kommer til at gå. Sådan der, væk. Ja, jeg kan godt se, at jeg er rundt. Og det er min bil, hvis der også. Tokyo Drift! Kør. Wow, der er meget politi efter mig. Jeg ved, om der er så også. Hej. Der er en, der kørte ud over det. Så er vi i hvert fald en mindre at tænke på. Vi fortsætter alligevel simpelthen. Godt. Slipper jeg for at køre ved siden af dig. Okay, så tænker jeg, at vi måske lige prøver til venstre her. Okay, nu er vi på vej hjem i hvert fald, men jeg tænker, at vi måske lige skal skifte bilen. Sådan så, at den ikke er... Fordi bilen, de har nemlig nummerpladen, så jeg tænker, hvis vi tager en ny bil, så vil det måske gøre det lidt nemmere at komme væk. Ja. Men man kan sige, at de der er ivrige efter at skubbe mig i gang. Det er altid meget godt. Jeg skubber holdt den ind. Nå, nu må vi se, om jeg ikke også kan stikke af i den her bil her. Pas på! Det heldige for mig, det er, at politibilerne, de også sidder fast her. Eller ikke sidder fast på den måde, men de også glider rundt, så det gør det lidt nemmere at kunne stikke af i sådan nogle situationer her. Men der skal heller ikke meget til, som man nok kan se, før bilen den skøjter igennem gaderne. Wow, okay. Der er nogen der ikke er glade for mig, og jeg er lige ved at dø. Ja, der døde jeg. Hold da op. Jeg troede lige, at jeg havde den, og så ud af ingenting dukker der tre politibiler op. Så havde jeg den lige pludselig ikke mere. Yes. Jeg har eftersøgt af politiet, og jeg skal skifte mit tøj. Så langt, så godt. Der holder en politibil derovre. Men er der nogen politibetjente? Det er det, der er det rigtige spørgsmål. Jeg ved, at der går nogen rundt herude. Jeg havde ikke lige set, der var en politibil der. Og der går en politimand deroppe. Og der går man sanden og sen med det. Gør der ikke? Jo, lige derovre ved træet går der faktisk ingen.
Hvis jeg nu løber... Ja, hvis nu vi prøver at stjæle de her biler her. Inden af ham, der kommer deroppe rundt om hjørnet, han ser mig. Der er jo ikke bilalarmer. Sådan der. Kom så. Ind. Yes. Super. Ej, for der er mange politibetjente derude. Der kommer en politibil bag ved mig, så jeg tænker, hvis vi bare lige kører hurtigt den her vej her, og så lige tager den her. Der er lige lidt lag. Jeg skal lige loade mappen op, det er også forstået nok. Jeg tager den lige rundt over det røde lys. Åh, den lager meget lige nu. Et sekund. Og så er vi tilbage. Det beklager jeg, der var lige lidt lag. Så jeg lige var nødt til lige at åbne nogle vinduer, lige lade den slappe lidt af hurtigt. Men vi er tilbage, intet lag denne gang. Jeg tænker lidt, de eftersøger det her tøj her. Så jeg tænker, hvis vi lige går ind i en tøjbutik hurtigt og henter noget nyt tøj. Så, der var der. Vi åbner den så stille roligt og lukker den igen. Så, hej, jeg skal bare lige købe noget tøj. Jeg tænker, vi skal have noget rigtig gangstertøj. Og may I help you, sir? Vi kan også købe noget rigtigt. Ej, vi skal have et jakkesæt. Skal vi over i det dyr? Ej, det skal ikke være... Det skal være det der, og... Så trykker vi. Ulala. Sådan der. Og hun synes, at vi er handsome. Det er altid godt. Hun ligner også en ægte mafioso. Så siger jeg tak for nu, og så går vi en tur. Nu har vi ikke eftersøgt på den måde mere. De ved ikke, hvad for noget tøj vi har på, så det er jo meget godt. Nu kan vi køre lige så stille og roligt hjem, og så tror jeg, vi snart. Og så det er afslutningen på denne episode. Ja, lige over for rødt, det kan vi godt. Kører vi bare lige så stille og roligt hjem, og så ses vi, når vi er hjemme. Sådan der. Så er vi næsten hjemme. Jeg håber... Ja, jeg er ret sikker på, at det er afslutningen på denne episode. Men nu må vi lige se, når vi kommer ind, og jeg har lejligheden, jeg ved aldrig. Og jeg kan ikke helt huske, om der sker et eller andet ekstra i denne her episode. Nu må vi se, hvad der sker. Vi kan bare lige have ham der foran til at gøre noget der længe. Så politiet er der, men som sagt fik vi skiftet noget tøj. Vi fik købt noget nyt tøj. Vi har fået lidt penge. Vi har stadig ikke helt så mange penge, som vi egentlig gerne vil have. Men det går. Man må leve med, hvad man har. Også i spil. Nogle gange, ja, sådan er det. Men vi har i hvert fald fået et lækkert jakkesæt. Prøv lige at se her. Det udstråler da også bare mafia. Med hatten og det hele. Men vi er på vej ind her. Forhåbentlig så var det, det vi skulle i den her episode. Må vi se. Vi prøver. Men hvis det der er slutningen, og det tror jeg, at det er. Så skal vi se her. Ja, yeah, just a bit. Super, men tak fordi I gad så med. Hvis I kunne lide videoen, så husk at give den en like. Og hvis I gerne vil se mere af mig, eller de andre fra Rødgrøn med Flødegamer, så subscribe til vores kanal. Der vil være stort set hver dag, vil der komme en video op her. Vi er lige ved at komme i gang igen. Der har været lidt pauser og hister her. Men det er fordi, der har været noget uddannelse, og Peter han har været i Aalborg og alt sådan noget. Men vi er i gang igen. Jeg er i gang igen. Min computer er tilbage. Jeg håber, I kunne lide videoen. Som sagt, mit navn er Morten, og jeg takker af. Hej hej.